Regel nummer et vil jeg sige, at man skal tilpasse, når man arbejder med mobilen. I en tid, hvor 15% af den trafik, som tilgår dit website, kommer fra en mobil enhed, så vil jeg sige, at det er utrolig vigtigt, at du tilpasser dine budskaber til mobilen. Så overvej, hvor meget dit, eller hvor godt dit website gør sig på en mobiltelefon. Det er altså ikke alle budskaber, der kommer lige klart ud, når du bare henviser direkte til dit mobilsite. Så sæt dig ned og tyk dit mobilsite igennem, og jeg kalder det gerne 80-20-reglen. Og jeg siger, at jeg tror på, at 20% af det, du har på dit mobilsite, det giver relevans i at tilpasse til en mobil enhed. Så vil jeg sige, at regel nummer to, det handler om at komme nu i gang. I en tid, hvor vi alle sammen ejer ikke alle sammen, men hvor rigtig mange af os har en smartphone, og hvor vi fra år 2015 vil se, at antallet af mobile enheder, de overstiger antallet af eller antallet af indbyggere på jorden, så er det mere at komme i gang. Så få jer en strategi og overvej, hvad det er, I vil. Det kan også være, at I kommer frem til, at mobilen slet ikke er noget, men jeg tror ikke på, at man i dag som professionel, enten virksomhedsleder eller du skal prøve at sælge et produkt, ikke i det mindste skal prøve at sætte dig ned og overveje, hvad mobilen kunne gøre for dig i din kommunikation. Og så vil jeg sige som regel nummer tre, eller god råd nummer tre, som det skal hedde, det vil være at segmentere. Mobilen er til dato det mest personlige medie. Jeg tror ikke, der er ret mange af os, der har den ret meget længere væk fra os end en meter, sådan i løbet af dagen, enten i tasken eller i inderlommen. Det er et utroligt personligt medie, og det vil jeg sige som en god regel, benyt jer af det. Når I vælger at gå ud på den her enhed, det her mobil, benytter jeg af, at man entrerer et meget privat område, så segmenterer, spørger ind til folk, får dem puttet ned i nogle kasser, så du kan give nogle knivskarpe og super målrettede budskaber. Gør du ikke det, jamen så er du lynhurtigt ude igen, får ikke lov til at være på folks mobiltelefoner. Derimod er du skarp og i øjenhøjde og fuldstændig målrettet, så får du lov til at blive der, og så kan mobilen være en rigtig god medspiller, når vi taler loyalitet og hele den her om at knytte brugeren meget tættere på dig.